tak. Vi ligner lidt hinanden. Ja, det gør I sgu da, I er samme, vi er samme frisyr. Ja. Det er det, der hedder den nemme. Så jeg bare tager farven lidt sådan på skæget der jo. Men, Jamen, det ved jeg. Jeg er også begyndt at få grå hår allerede. Det er fandme tidligt, synes jeg. Det prøver jeg lidt på at ignorere stadigvæk, mens jeg kan. Ved du hvad? Det kommer bare. Ja. Det var folk, de griner, dengang jeg lavede filmen i 93, og så den, der er blevet lavet her i hvad bliver det, 21, ikke? Mm-hmm. Det er en noget ældre udgave der på anden gang. Mm-hmm. Det er også 30 år siden. Men du ser stadig fedt ud. Jamen, jeg gør også lidt for at holde det i gang. Hvad gør du helt præcis? Motionscenter. Gå under lange ture. Mm-hmm. Jeg går meget. Mm-hmm. Fordi det er med til at lige sådan holde det i gang. Så de lange gåture, er der sådan nogle favoritområder, du går i? Jeg vil helst gå i skoven, men også ved kysten. Nu i går, det var så i byen. Ikke? Det er sådan lige, hvad man har lyst til. Ikke? Hvis det blæser lidt, så gider man ikke gå i kysten. Så. Mm-hmm. Ja, ingen andre sportsgrene ud over det? Nej. Det er faktisk det, jeg bruger tiden på. Ja, ja okay. Så. Men det er også godt at gå. Hvor langt går man så? Prøv at fortælle om lidt om det kring det til folk. Hvor meget skal man gå for, at det er god motion? Jeg synes, det går et par timer. Mm. Sådan i resttempo. Så synes jeg, så man får rørt kroppen, man har også fået luftet hjernen ud. Mm-hmm. Så det er ligesom meget det. Ja, og det er jo vigtigt at være skarp, når man skal træffe vigtige beslutninger. Og du har jo truffet en masse vigtige beslutninger gennem dit liv. Ja. Skal vi starte, hvor rejsen starter? Hvordan ender du med overhovedet komme ind for hele det her jægerkorps og hele den del af forsvaret? Hvordan starter det? Hvordan det starter? Jeg må egentlig indrømme, at de første 20 år af mit liv, der vidste jeg ikke, der var noget, der hed jægerkorps. Nej. Så jeg skulle jo aftjene værnepligten op på flyvestation Aalborg. Mm-hmm. Og der lå der jo sådan nogen inde bag et hegn lige ved siden af. Og det virkede jo interessant. Og det tænkte jeg sådan set ikke mere over. Så forlod jeg faktisk forsvaret og skulle til at læse ingeniør. Og blev så enig om, nej, jeg tager officerskolen i stedet for. Mm-hmm. Og der har man for herrens officerskole en tur over til jægerkorpset, hvor man enten skal springe faldskærm eller patruljekursus. Og der talte jeg med en ældre instruktør derovre, og hvor han så siger, kunne du ikke tænke dig at prøve det? Og det var egentlig der, da den sådan ligesom blev sået der. Jo, det virkede meget, meget spændende. Ikke? Og så kører man egentlig målrettet på i 4-5 år med at træne sig op til at blive klar til det der. Ikke? Fordi det er fysisk krævende at komme ind. Fortæl om den optræning, du så går igennem. Hvor starter det? Er du i god form, da du starter? Jamen, det er, jeg er i god form, da jeg starter. Jeg går jo reelt på officerskolen, og der bliver det også stillet krav om, at vi har en fornuftig fysisk form. Mm. Hvad gør man for at have det? Jamen, der er jo programmer derovre. Der er både, vi kan sige, cirkeltræning indendørs, ikke? Der er løbeprogrammer, hvor man går udenfor. Ikke? Så det skærper man jo bare lidt mere og begynder at træne sig mere op. Fordi vi ved jo, at træne knoglemasse op, det tager et års tid, hvis man skal prøve at træne det op senere. Muskler, det er lidt hurtigere at træne op. Men der begyndte jeg faktisk sådan lidt målrette. Bruger nogle weekender på at gå med en rygsæk, for at få vægt på og få gået de lange ture. Der er man altså opgået noget mere end 10-20 kilometer. Netop. Og det var typisk. Så brugte man sådan fra aftentid og ind til næste morgen, så har man gået en tur. Ja, okay. Det lyder ret hårdt. Jamen, det er det jo også. Det er jo også. Altså, man kommer ikke sovende ind i det der. Jeg vil sige, det er hårdt at komme derind, men det er jo en fantastisk arbejdsplads, når man er kommet ind. Mm-hmm. Så de stiller nogle krav. Men som jeg plejer at sige, en almindelig grundform, det er nok til, at man kommer ind i jægerkorpset. Rent fysisk. Det er jo det imellem ørerne, man skal have trænet op inden. Fortæl. Det er det, der bliver udfordret. Ikke? Så du starter, og du på den her officerrejse her. Hvad sker der så der på den officerrejse? Hvad ligger der i at blive officer? Hvad skal man? Nå, men altså det at blive officer, det er jo en lederuddannelse inden for forsvaret, hvor man kommer igennem en hel masse forskellige fag, altså ingeniør, tjeneste, taktiske uddannelse, sprog osv. Og det foregår over på Frederiksberg Slot over i København over, og det tager de her 3 år at få en officersuddannelse. Når man er kommet igennem det, jamen, så kommer du så ud til et regiment og prøver det af. Og der valgte jeg jo så også selvfølgelig at tage til Aalborg, at have muligheden for det, fordi det lå tæt på. Så jeg har egentlig været forskånet for at blive flyttet ret meget rundt. For jeg startede ved Dronningens Livregiment så, og derfra over til jægerkorpset bagefter. Mm-hmm. Så det er jo nemt. Og hvad for noget taktik lærer man? Nu snakker du om, den er taktisk ud. Hvordan foregår den undervisning overhovedet? Jamen det foregår jo, altså taktisk undervisning, nu er det jo som infanterist, man bliver uddannet ind på, eller jeg gjorde ikke, ind på officerskolen. Og der lærer man at føre op til et delingsniveau, det vil sige 30 mand. Og ofte så var det sådan, dengang i hvert fald, at
så blev man uddannet til et niveau højere end det, du skulle ud og virke som bagefter. Så du har forståelse for næste højere niveau. Mm-hmm. Og det gør jo, at man kan nemmere agere inden for den ramme, man har, når man ved, hvad ens chef egentlig forventer en. Ja, og man kan også samtidig sige, at min chef gør det godt. Det er jo så også det, at du får en indsigt i, hvad det egentlig kræves for at komme på næste højere niveau. Ja. Og hvad ligger der så i det? Prøv at uddybe lidt nogle af de ting, man ville kunne have lært om på sådan en uddannelse. Nå, men altså, det er jo klart, at der er jo rigtig, rigtig meget personale, fordi det er jo mennesker, det drejer sig om. Det er rigtigt, der er en masse håndværk i at lære at skyde og betjene nogle af de ting, der er derinde. Men det, der i sidste ende drejer sig om, det er jo at træne folk op til at kan gøre noget. Og der ligger jo rigtig meget psykologi i det også, fordi, og det er jo for øvrigt også noget, man har på officerskolen. Fordi du i sidste ende, så skal du lære folk, at der er noget, der hedder jeg vil, og der er noget, der hedder det er en ordre. Det er jo ikke noget, man har i noget civilt liv. Nej. Tværtimod, så kan man sige, at det går nærmest modsat, hvis du er på et gymnasie. Fordi der skal man lære at sige fra. Det kan man ikke, når man er i forsvaret. Og det siger sig selv, hvis man er ude i en opgave, så kan man ikke bare sige fra. Men selvfølgelig skal man også forstå, hvor er ens grænse, således at man ikke går over grænsen. Mm-hmm. Så. Fortæl mig om den her grænse her. Hvad sker der, hvis man går over den på den dårlige måde? Altså, hvorfor er det, man skal undgå det? Jamen, altså, det er jo typisk det, jeg i hvert fald den tid, jeg har været jeg kan sige, ansvaret for uddannelsen i Jægerkorpset, der har det hele tiden gået på at bringe folk ud til grænsen. Der, hvor de selv tror, grænsen er, den ligger noget længere ude. Men det er også vigtigt at vide, hvor grænsen er, fordi passerer du den grænse, så kan det være, at der ingen vej er tilbage. To eksempler. En af måden, vi trænede det på, det er jo koldvandssvømning. Og der bliver man smidt i vandet, det er koldt, og så bliver du der i og svømmer frem og tilbage, og så på et tidspunkt så opdager du med dig selv, at så får du faktisk varme i kroppen, og så kan du ikke bevæge dig mere. Så er du gået over din grænse. Så nu ved du så selv, hvornår begynder det at nå dertil, hvor du siger, jeg skal have hjælp af andre, hvis jeg skal overleve det her. Noget andet det er, hvis du står oppe i 30.000 fod i en flyvemaskine og skal springe ud, der skal du stole på andre. Men der er det jo også, der træner vi jo også, hvordan reagerer vi, hvis vi får iltmangel. Det opdager du ikke selv. Det skal du kan se på din kammerat. Der er noget galt nu, og så skal man hjælpes. Hvad vil det være i det tilfælde? Jamen det er jo, for hvis hans udstyr ikke virker, så skal man sørge for, at han får ilt. For ellers det er sjovt ved, når du mangler ilt, så kan du godt sidde og sige til dig selv, jeg skal flytte den hånd her. Og så kigger du på hånden, den flytter sig ikke. Du kan bare ikke gøre det. Og det må være en dejlig, bizarre oplevelse. Ja, og alligevel tankevækkende, ikke? Fordi du skal jo registrere de ting, der sker, der begynder at fortælle dig, nu er jeg ved at begynde at nærme mig der, hvor jeg ikke får ilt nok. Fordi går jeg ret meget længere, så kan jeg ikke tage vare på mig selv. Og det er mange henseende at finde de der grænser. Og det er det jo også i fysisk formåen, fordi du lærer jo folk, det er jo store og stærke mennesker, mange af dem, der kommer ind til Jægerkorpset. Og det at bede om hjælp, det kan nogle gange være rigtig, rigtig svært. Men det er vi bare nødt til. Fordi alle kommer til at opleve, at jeg er afhængig af andre, og jeg skal bede om hjælp. Fordi vi har ups and downs. Mm. Så det er også et led i det her. At uanset hvor stærk du er, så kommer du til at bede om hjælp på et tidspunkt. Hvad for nogle typer er nemmest at træne til at blive en jægersoldat? Hvordan, hvis de kommer ind ad døren, hvordan skal de så helst ikke være? Hvordan skal de helst være? Sådan kan jeg også spørge. Altså, vi kan sige, hvad for den der vi kan sige, populære Rambo-typen, de når ikke ret langt. Det har de aldrig gjort, fordi at det, som jeg sagde før, det er jo ikke den fysik, der er afgørende. Det, der er afgørende, det er, at man har mentalt indstillet sig på, at man vil det her. Og de mennesker, der kommer, er rigtig store og stærkere og vil det her, fordi de er jo lige Rambo. De er ikke hovedet med. Så de er ikke med. Men du kan faktisk ikke sige, hvad er den rigtige type. Vi har nogen, der kommer ind, de er mere end 2 meter høje, jeg vil sige næsten lige så brede, ikke, og store og stærke. Du har nogen, der kommer ind, der er et hoved mindre end jeg, og små. Det er jo igen, hvad siger du heroppe, ikke? Mm-hmm. Har du den med? Mm. Så det er, om det er den sindige ude fra Vestjylland, eller det er københavneren, der kan det hele. Begge to bliver bragt hen til et sted, hvor at de bliver testet af, og finder ud af, at det er, hvad du selv yder. Der kommer til at være. Så hvad er det første test, man bliver udsat for her? Hvis du skal ind til Jægerkorpset, så er det selvfølgelig det allerførste. Man kommer til en fysisk test. Og det er både en indendørstest, og det er en løbetest. Det er kendte krav, så det er jo noget, alle burde kunne klare. Fordi når det er kendt krav, så kan du bare træne op til at.
Vi oplever desværre, ja, stort set hver år, der kommer der folk, der ikke består løbetesten eller ikke består den indendørstest. Det er ikke, fordi de ikke fysisk kan det. Det er bare, fordi de rent mentalt ikke har forberedt sig på det, de skulle. Mm. De vil det ikke nok. Mm. Og allerede der skal de sorteres fra, fordi hvis man ikke har mere forståelse for det, så har man ingen gang derinde. Nej, fordi jeg kunne forestille mig, at man kommer til at stå i situationer, hvor man skal være ekstrem stålfast for ikke at knække. Ja. Og så hvis man allerede er knækket i første test, så... Et af de steder, der også bliver sorteret en del fra, det er faktisk inden for svømning. Mm-hmm. Vi kan sige, at svømning har to formål. Rent sikkerhedsmæssigt, så skal folk have et niveau for, at vi kan udsætte dem på nogle af de øvelser, man gør. Så derfor skal man teste af. Mm-hmm. Men det er også et af de steder, hvor du kan presse folk mest, fordi det er et uvant område at være i. Så derfor er det også kendt for mange, hvad det er for nogle test, man bliver udsat for. Jeg kan sige, at under coronaen, der var det lidt svært, fordi der kunne folk ikke benytte svømmehallerne. Og det er den eneste gang, jeg har været med til at sige, at det ikke er det, vi kalder en stopprøve, når man kommer til svømning. Der er det bare en standpunktsprøve, og så prøvede vi at træne dem op, fordi de ikke har haft muligheden for at træne det ordentligt. Men det er igen nogle ting, det skal man bare kunne, for at kan starte på uddannelsen. Mm. Så fra start til at komme godt i gang og blive en del af det, hvad skal der så til? Grundlæggende god fysisk form. Du skal have afklaret med din familie derhjemme. Fordi du kommer ikke til at være hjemme ret meget, og når du er hjemme, så sover du eller spiser du. Så der er meget omkring, at den support, man har hjemme, når man lige hjemme på weekend er afsted, den skal være der. Hvis den ikke er afsted, så bliver det en lang rejse for en at komme ind. Men almindelig fysisk form, eller grundlæggende god form, og så mentalt indstille på, at jeg vil det her. Mm. Selvfølgelig skal man have trænet en del, fordi det at gå med tung rygsæk, det giver nogle skader. Og derfor er det også hver år nogen, der bliver sorteret fra eller falder fra, på grund af, at de går i stykker. Men des bedre du er trænet med at gå lange ture med din rygsæk, des bedre er du så også rustet for at komme ind. Okay. Og lad os kigge videre på den her mentale opbygning. Fordi jeg har i hvert fald mødt den her igennem hele mit liv, at hvis man siger det, det er militærmåden eller sådan noget. Hvis jeg har haft han er sådan en rigtig militærtræner-agtig, vi har her, det nu refererer til fodboldklubben for eksempel. Ikke? Så er det som regel ham der gjorde alt, hvad han kunne for at presse en ud over ens grænse. Ikke kun fysisk, men også mentalt. Også tit fordi, at der sker noget, når vi bliver presset ud over den der mentale grænse. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad er det, der ligger bag det? Der er jo, vi kan sige, i rekruttering og vi kan sige, at hele den selektion, er der to skoler. Og det er egentlig det sjove, at det, fordi frømandskorps og jægerkorps bruger hver deres skole. Hmm. Hvor man kan sige, at frømandskorps ligger meget op af SEAL Team, altså fra USA, og vi ligger op af en anden skole i jægerkorpset. Og der har man en idé i frømandskorpset om, at man nedbryder folk, og så bygger man op igen til det vil. Hvor vi i jægerkorpset har måske en holdning, siger, vi tror ikke, vi kan ændre personligheden. Folk er, som de er, men vi kan bygge på dem. Så derfor stiller vi store krav om, at man har nogle grundlæggende gode militære færdigheder, når man kommer. Og så bygger vi faktisk i første omgang på med det, vi kalder et patruljekursus på 8 uger, hvor man får en overbygning på det at være soldat. Hmm. Det vil sige, at man bliver faktisk sådan ligesom en supersoldat. Og derefter har man så et aspirantkursus, hvor man tester personligheden og de ting af. Så det er forskellige måder, man kan gøre det på. Så fortæl lidt omkring det her med at nedbryde folk. Hvad virker det, eller virker det ikke? Jeg vil jo sige, at vores søsterenhed derovre, frømandskorpset, de har nogle dygtige frømænd. Så om det virker eller ikke virker, det skal jeg ikke være dommer på. Jeg tror bare ikke på, at man kan ændre folks personlighed. Jeg har selv været med til, at vi kan presse folk, fordi hvis de bare gør det, jeg siger, de skal gøre, når jeg står der, og de gør noget andet, når jeg ikke er der, så har jeg fejlet i min træning af dem. Så jeg tror ikke på, at vi kan ændre folks personlighed. Jeg tror ikke på konceptet om nedbryde folk og bygge dem op igen. Hmm. Fordi når vi er der, måske først i midt i 20'erne, så er vores personlighed altså lagt fast. Hmm. Vi kan påvirke dem lidt, det er der ingen tvivl om. Selvfølgelig kan man gøre det. Det kan vi altid gøre. Og så i jægerkorpset, der siger du, der bygger man mere ovenpå i stedet for. Man prøver i stedet for mere at uddanne måske folk til at bruge deres personlighed på den rigtige måde, kunne jeg forestille mig. Sådan at man ligesom bliver lidt mere bevidst om, hvem er jeg, og så hvad er det for nogle tilbøjeligheder, jeg har på godt og ondt til at kunne håndtere visse situationer. Altså vi kan sige, vi stiller faktisk et krav om, at folk har faktisk et forholdsvis højt niveau inden for almindelige soldatermæssige færdigheder.
På det sidste, vi kørte, altså der, hvor der var en tv-udsendelse på det også, der havde generalen stillet krav om, at vi skulle forsøge at få nogen ind fra det civile. Det kan man over i frømandskorps, der tager man civile ind, og så bygger man dem op. Det kunne vi godt se, det kunne vi faktisk ikke, fordi at de havde ikke det niveau, der skulle til. Så derfor fik de 7 måneders uddannelse i Haderslev først som civile, og så kom de op på patruljekursus. Men vi måtte også erkende, på grund af, at de ikke havde erfaring inden for det her, så var der ikke nogen af dem, der gik igennem. Mm. Så det kræver altså, at man har en grundlæggende stor militær uddannelse, inden man begynder på det her. Altså enkeltmandskæmper uddannelsen. Mm. Okay. Ja, så hvad har du lært om, hvad er den bedste personlighed, hvis man kan sige det sådan? Hvad for nogle personlighedstyper gør det rigtig godt i jægerkorpset, og hvordan tilpasser man sig godt i det her miljø her? Altså, det er svært at også lige netop pege på én personlighed, men der er ingen tvivl om, at det er mange af dem, det er alfahanner. Og det gør jo selvfølgelig også en udfordring, når man skal have med dem at gøre bagefter. Men det er jo folk, der har det drive i sig, at de vil det her. De er opfindsomme, de finder på ting. Det er jo sjældent, du skal skubbe en jægersoldat frem til at lave noget. Det er meget mere at holde ham i tømmen, for ellers, så hvis du ikke holder ham i tømmen, så finder han hurtigt på at løse en opgave på den måde, han nu selv vil. Så det er folk med et enormt drive i. Det er meget, meget dygtige folk, fordi man tror, det er en Rambo-type, det er det ikke. Typisk er jægersoldater, når de kommer ind og kommer på sergeantskole, så ligger de som nummer 1 og 2 i klassen, når man er færdig på sergeantskolen. Så det er også folk, der har en forholdsvis høj IQ, men det er også det her målrettet, når jeg går på en opgave, så er jeg fokuseret, så løser jeg den. Og jeg går efter at løse den på bedst mulig måde. Mm. De ønsker at være den bedste. Der ligger også det her konkurrencegen i den. Hvordan har du arbejdet med de her type mennesker og fået dem til at præstere? Hvad for nogle lederegenskaber fungerer godt her? Jamen det er jo, det, du kan faktisk sammenligne med det her elitære ledelse, ikke? Det er jo at prøve at give så meget ud til folks måde muligt. De vil jo gerne have, at man uddelegerer tingene til dem, men du er også nødt til at være god til at sætte rammerne for herindenfor. Fordi hvis du vil styre dem for meget, det duer ikke. For så dræber du ind det initiativ, der ligger i folk. Men det er vigtigt at give dem nogle rammer, og så sige, I må løse opgaven herindenfor. Jeg har aldrig været i tvivl om, at opgaven bliver løst, hvis vi gjorde det. Aldrig nogensinde. Jeg har heller ikke oplevet det. Det ligger så dybt i folk, at når jeg får en opgave, så løser jeg den bedst muligt. Ja, okay. Så prøv at fortælle lidt videre omkring din egen rejse igennem det her. Så du ender med at simpelthen få en lederrolle her. Hvordan tager du den rolle til dig, og hvordan er den udvikling? Jamen, jeg kan sige, jeg får jo officersuddannelsen, og netop også tjener over ved Dronningens Livregiment, og det er jo en delingsførerrolle, man har der med 30 unge mennesker. Man skal lære at... Altså, det er jo værnepligtigt på det tidspunkt, eller konstabler, og dem skal man lære at blive soldat. Og det er jo utroligt spændende at arbejde med det her, fordi der har du altså nogen, der kommer fra Vestjylland, og du har nogen, der kommer fra København. Mm. Og man ved jo godt, at de har hver deres måde at udtrykke sig på. Men når de bliver sat sammen i en gruppe og kommer til at skal udnytte hinanden, eller er afhængige af hinanden, så er det meget sjovt at se, hvordan den ene kan blomstre, og den anden så ligesom kan ligesom dæmpe sig en lille smule. Så vi er jo selvfølgelig også påvirket af det område, hvor vi kommer fra. Men den vi kan sige, læring, som jeg fik der, den tog jeg med ind til jægerkorpset, da jeg kom derover. De første 5 år, der var jeg jo selv jægersoldat og løb rundt med rygsæk, og selvom jeg var officer, så var det altså oversjanten, der var min patruljefører, så det var ham, det bestemt. Så deri kan vi godt sige, at graderne er udvisket, når du er i det team, du arbejder i. Der er der altså en, der er føreren, og det er ikke noget med, hvilken rang man har. Mm. Og det synes jeg faktisk, det er sundt, fordi jeg har lært nogle ting, også teori og andet, og han havde nogle andre erfaringer, for han var en mere erfaren jægersoldat på det tidspunkt, og så kunne jeg lære ham. Så selvom jeg var officeren, så var det også mig, der måtte fejre gulvet, da jeg kom. Sådan er der jo en god mesterlærer i det. Ja, der er sådan en ydmyghed, der er god i ja, det, ikke? Det er der, og man siger, vi er ikke for gode til at lave noget. Selvom man er officer og går med hvide handsker en gang imellem, så er der også nogle gange, man må godt have smus på fingrene. Så det er også en god leder? Det er det. Ja. Det skal du kan, ja. For ellers så kommer du ikke, og du kommer slet ikke ind i jægerkorpset, fordi så bliver du spist af de der... alfahanner, der går derovre. Ja. Så det er en måde også at få respekt, kan man sige på, og få uddybet en respekt mellem hinanden. Det er ligesom at vise, at jamen, jeg er villig til også at tage nogle af de her lidt mere stikkerandrenge opgave på mig, og så videre.
Men du kan også sige, at jægerkorps har jo nu igennem de 60 år, godt og vel, de har eksisteret. De chefer, der har været i jægerkorpset, er jo alle sammen nogen, der er gået ned med rygsækken og fejret gulvet. Så man kender butikken hele vejen op. Og derfor, at den unge, der kommer ind, ved godt, at chefen han har været igennem det samme. Så derfor er der en respekt omkring hinanden. Det er altså ikke en, der kommer ind fra gaden og lige udøver management her. Det er en, der har lært faget også. Hvad er respekt det vigtigste for, at sådan et team kan fungere? Der er i hvert fald respekt, men der skal også være tillid. Fordi der skal være blind tillid til, at man kan få det til at fungere. Fordi vi er så afhængige af hinanden. Mm. Og så er der selvfølgelig det her viljen til at ville løse opgaver. Og sammenhold med det, du siger også med respekt, jamen det er også, du er også nødt til at udtrykke, at man kan sige, det jeg siger, jeg gør, det er også det, jeg gør. Mm-hmm. Men jeg gør også det, jeg siger. Altså, så man ved, man er lidt mere klar i sine udmeldinger. Altså, jeg har jo slået mig på i det private bagefter at være så direkte i min kommunikation, som man bruger i jægerkorpset, hvis jeg bruger det over for civile. Mm. Der er man nødt til at afpasse det lidt, når man kommer derud. Kan du prøve at komme med et eksempel på hvordan jargonen kunne være i militæret, og hvordan den ville være sådan ved det civile? Jo, men altså, når du kommer ind i et kommandosystem, for det er jo det, man har. Det vil sige, at man kan befale. Og en befaling, den diskuterer man ikke. Der siger man bare, ja vel, og så udfører man opgaven. Og det er jo en rigtig, rigtig sund vi kan sige, måde at lære det på. Det tror jeg, alle unge mennesker kunne have gavn af, at nogle gange er vi altså nødt til at løse nogle opgaver. Uanset om jeg synes, det er en god opgave, eller det er en dårlig opgave. Nogen skal løse den, nogen skal tømme toiletspanden. Så siger man bare, ja vel, og så udfører man opgaven. Og det har alle gavn af at lære. Så det synes jeg faktisk, det ligger godt i det. Og derfor kan man befale at sige, at det er en ordre. Og det er jo faktisk strafbart, hvis man ikke følger en ordre i forsvaret. Det er derfor, den sætning er så kendt også fra film og sådan noget, ikke? Så det er jo derfor, det er der i. Hvor jeg kan sige, det her er meget direkte sprog. Det er brugt første gang, jeg forlod jægerkorpset, der var jeg jo områdeleder i Falk. Og der kan jeg huske, at jeg mødte ind sådan en vinterdag, hvor der har været snestorm. Og jeg møder Leif ude på gangen. Leif, han er leder af vagtcentralen derinde. Og siger han, vi er godt nok bagefter, og vi hænger lidt på det. Så siger jeg til ham, så må du finde kæppen frem, og så få den lidt op i fart der. Og så gik jeg ind til ledermøde. Fedt. Og jeg sad derinde i 10 minutter, så bankede det på døren. Det var min sekretær. Og siger hun, Flemming, du er nødt til lige at komme herud. Nå, hvad så? De strækker ind på vagtcentralen. Og så gik jeg ind og siger, ja, du har truet dem med en kæp. Så der var det. Okay, der lærte jeg så lige lidt af det, at det er ikke den måde, man kommunikerer på inden for det fag i hvert fald. Så må jeg jo ind og bukke mig ned foran dem og sige, og lige forklare, det er den måde, det er jo slet ikke sådan min, det er jo overført betydning. Ja, det var mere symbolisk. Ja, du kommer ikke med en kæp. Nej, slet ikke, men det er jo også igen, at det er jo sådan min første læring omkring, okay, sprog betyder rigtig meget blandt den gruppe, du er i. Så. Ja, og man bliver også trænet til det sprog, altså ved, jeg kunne forestille mig, at man vender sig hurtigt til jargonen i militæret og i forsvaret, og så bliver det hverdag og så videre. På det tidspunkt, der var vi jo kun mænd derinde, og det er alfa, han og alle sammen, så det er en hård tone, der kører, men også en kærlig tone indimellem. Mm. Men det er meget direkte og sprog, der kører. Ja. Mm. Så. Kan man godt nogle gange blive irriteret, når man så kommer ud til det civile, når man er vant til at arbejde i sådan en gruppe, hvor alt er meget, altså, vi kan sige det hårdt, hurtigt. Altså, en af fordelene ved at sige, det er en ordre, eller ved at være meget klar, det er jo også, at kommunikationstiden er nedsat. Altså den der tid, der går med, at forsinkningstiden, den bliver meget nedsat ved den type kommunikation. Det kunne jeg forestille mig, at man nogle gange godt kunne savne lidt, også ude i det civile, men nu siger du, at der ikke altid er plads til det. Hvad tænker du om det her? Jamen, jeg tænker, at jeg nåede heldigvis i en skole fra forsvaret. Der var inde over en skole, der hed Jægerkorpset. Og deri finder man også en anden måde at kommunikere til hinanden på. Mm. Det er meget, meget sjældent, jeg har været nødt til at sige, at det er en ordre, eller det er en befaling, eller noget andet i Jægerkorpset. Fordi der er den respekt over for hinanden, fordi man involverer alle i beslutningerne, men i sidste ende er der en, der træffer beslutningen, og det respekterer alle. Mm. Så det her med at skal stille sig op og sige, det er en ordre at gøre det, det er jo ikke ret meget, vi brugte det. Mm. Fordi det på det samme år, når vi, og det vil man også have set i de tv-udsendelser, der var, det er jo yderst sjældent, at mine instruktører, de står og råber af kursisterne. Fordi vi har den holdning, man skal ikke råbe af hinanden, man kan lige så godt tale ordentligt. Og det virker faktisk bedre. Fordi det her med, at der er en, der råber af dig, så kan du faktisk sådan, så gør du bare sådan her med armene, tager afstand, så hører du det ikke. Men går du tæt på og taler intens til folk, så lytter de og tager til sig. Og det virker rigtig godt i alle sammenhæng. Og derfor den læring ud i det civile kan sagtens bruges derude. Mm. Okay,
Så lad os prøve at ligesom hoppe ud i det civile og din rolle der, fordi ja. Hvad har du ellers lavet i det civile, og hvad er det for nogle indsigter, du ligesom har fået fra det? Altså, jeg stod jo der, da jeg havde været i jægerkorpset i en 5-6 år. Nu har jeg prøvet det, og det var virkelig spændende, og mange grænser var overskreden, så enten skulle jeg til at vælge en karriere i forsvaret, fordi så skulle man videre på skole, eller så ville jeg ud i det private og prøve det. Og der valgte jeg jo simpelthen at sige, at jeg går i det civile og vil prøve det. Og alligevel så var jeg jo ikke så modig, for jeg tog jo bare sådan, jeg skulle stadigvæk ud et sted, hvor der var en uniform, fordi jeg gik jo faktisk til Falck. Mm-hmm. Så nej, jeg fik faktisk tilbudt jobbet som områdeleder i Falck. Og efter jeg var ansat derinde, så får jeg så at vide, at det er, fordi vi har nogle udfordringer derinde, der kræver noget ledelsesmæssig indsats. Og en af mine første opgaver, det var, at når man kom ud sådan et sted, så er man som leder fredet i 100 dage. Det er jo sådan populært sagt. Men der var nogle konflikter imellem, vi kan sige, det faglige system, og så imellem ledelsen derinde. Og nu skal jeg være ærlig indrømme, jeg har ingen baggrund for at kunne håndtere noget i, vi kan sige, det faglige system om tillidsmand og alt det der. Mm. Men det endte dog efter cirka et års tid, der var jeg med til at fyre en tillidsrepræsentant inden for Falck. Mm. Hvorfor det? Fordi der var samarbejdsvanskeligheder. Prøv lige, hvad var det for nogle samarbejds? Bare fordi det kunne være interessant at høre, hvad du lærte fra det. Vi kan så sige, det jeg lærer fra det, det er jo, at det er jo en meget, meget dygtig ung mand, der er, vi kan sige, tilsrepræsentant på det tidspunkt. Men det er sådan, hvis du hele tiden følger reglerne og bøgerne, så kan det være svært at få noget til at fungere. Når jeg for eksempel oplevede, at jeg havde en ambulance til at holde inde i garagen, jeg havde kun én redder gående. Hvis der så hopper den leder med på ambulancen, så bliver jeg hævet i det faglige system og fik en bod for det. Mm. Fordi der var eksklusivitet på, at de måtte køre. Og det synes jeg jo, det er urimeligt. Fordi jeg har altså en derude, en civil person, der var kommet til skade, og jeg selvfølgelig har en ambulance ud. Og at jeg så skulle betale 5.000 eller 10.000 i bod, det kunne jeg ikke se, der var fornuft i. Jeg har været med til at betale bod, fordi at vi holdt ude på et skadested, hvor der havde været trafikuheld på motorvejen, og der ligger glasskår. Så tager min leder selvfølgelig kosten og fejer det her glasskår væk. Hvilket jeg synes er det eneste rigtige, en leder at gøre. Mm. Men det er eksklusivitet på arbejdet, så der fik vi lige en bod for det også. Prøv lige at forklare, hvad det er. En bod, det er, at der kommer vi til at betale en bøde på 5.000, fordi en leder har udført et stykke job, som var egentlig falkrederen, der skulle løse. Og man kan sige, med det du sagde lige før, ja. Om at de øverste militæret også har gået med, ja, præcis. Så går det ligesom mod den logik. Præcis, og det er det, jeg synes, det er jo fuldstændig urimeligt. Og det der med, at man kan godt sige, selvfølgelig har vi nogle regler, de skal følges, men man må også godt have det her sund fornuft. Fordi det er jo den måde, man kan løse opgaverne på. Mm-hmm. Men hvis man virkelig stiller sig op, alt er sort og hvidt, så bliver det meget, meget svært at få noget til at fungere. Mm. Og det er uanset, om det er militæret eller det er i det civile. Det er bare så interessant, nu har vi haft den her samtale, vi havde blandt andet med Studal, vores regionsrådsformand inden for noget tid siden, men det er også mange andre, der har knyttet nogle kommentarer til det her bureaukratisystem, vi har lige pt. Ja. Altså, at vi simpelthen har fået det her regel Danmark. Altså, reglerne hober sig op, og det gør vores system langsomt, og det gør det svært at være leder selvfølgelig, fordi du har ikke så meget rådrum over dine beslutninger. Nej. Hvad tænker du om det her? Er regel Danmark gået lidt for vidt, når du har været ude i praksis? Synes du, det er gået for vidt ude i praksis? Jeg synes, det er gået for vidt, ja. Ingen tvivl om det, fordi det er jo det, jeg også har oplevet i forsvaret, hvor jeg har fået udvidet beføjelser. Når jeg for eksempel har været i en mission og haft en beføjelse, hvor jeg egentlig står som repræsentant for specialstyrkerne i Danmark og taler til en NATO-general og rådgiver ham. Det er jo et meget, meget højt niveau. Mm. Men der får jeg faktisk lige kvæg min uddannelse, kvæg personen, der får jeg pålagt nogle ting, som det må jeg gerne udføre en opgave på. Og det har der også været nogle af de, vi kan sige, jægersoldaterne i patruljerne har jo haft nogle store beføjelser, når de er derude. Men når de så kommer tilbage, hvis vi så lukker dem ind, hvor de går i garnitionen og ikke har nogen beføjelser, så er de svært ved at fungere. Mm. Så dræber vi faktisk initiativ i folk, i stedet for at udnytte det. Mm. Jeg synes, at bureaukratiet er alt for omfattende. Jeg er med på, at der skal være noget forvaltning. Der skal være nogle regler, vi styrer efter. Mm. Men nogle gange må man godt tage begrebet sund fornuft med ind. Mm. Ja, fordi det mister man jo. Fuldstændig. Og der er ligesom sådan noget, og vi har ikke tillid til folk, derfor laver vi en regel mere. Ja, og lige sådan, du dræber det initiativ, der er i folk, fordi den skjulte ressource, man har i sin organisation, den er ofte enorm. Mm. Man har bare ikke fundet ud af at udnytte den.
Prøv lige at fortælle, det er vildt spændende det der. Prøv lige at fortælle lidt om det. Jamen jeg kan tage, hvis jeg igen tager jægerpatruljen, som er enten 5-8 personer inden, der sammensætter man et team ud fra deres kompetencer og optræner dem. Og så sørger man selvfølgelig at have for en backup for det hele derindenfor, således at man ikke er sårbar, hvis der er et medlem, der falder ud. Men det betyder, at det her team, de er i stand til stort set at løse alle opgaver. Patruljeføren, han kan en lille del. Springsmanden kan noget andet. Så derfor er de hver især specialist inden for deres område. Og når man så laver planen, så hiver man selvfølgelig specialisten ind og siger, hvad er dit bud på det her? Mm. Og så skriver man det ind i den, vi kan sige, befaling, man har lavet. Mm. Så man udnytter de ressourcer der. Men det betyder også, at man har en helt anden frihed til at bygge en plan op fra start af. Altså ligge en strategi fra start af, tænker jeg. Der har man en helt anden frihed, hvis, når man ikke har så mange regler. Altså, der er flere måder at komme hen til målet på, tænker jeg. Nej, der er vi faktisk meget stringent. Fordi okay. Der kører man efter noget, der hedder military decision making plan. Altså det er et amerikansk system. Og det går meget på, at det er, vi kan sige, specialisterne, der bygger planen op. Chefen sidder nogle gange for forelagt og præsenterer det her område. Så træffer han en beslutning, eller giver nogle guidance til det her, så kan man arbejde videre. Men man inddrager alt det, man overhovedet kan finde af viden til at bygge sin plan op. Mm, men det, jeg mente med det, var måske også, at hvis man nu forestiller sig et system ude i en eller anden institution i dag, der er alt allerede planlagt fra start til slut. Det vil sige, næsten lige meget, hvad problemstilling du står i, så har du en håndbog, der siger, du håndterer det præcis sådan og sådan her. Ja, og hvor det, jeg hører dig også sige lidt mere, det der med, at hvis man kender sit personale godt, så er der en hel masse ressourcer, der er en hel masse andre måder, man kunne løse det på. Og hvis organisationen tillader en form for frihed, så kan man udnytte sit personale bedre til at løse en opgave, end hvis man har en håndbog. Det er lidt det, jeg også får for det, du siger. Fuldstændig enig. Altså, vi har en planlægning skabelon, vi går efter. Det er jo det, vi bruger. Men min tese er også, at viden og erfaring er jo vigtigt. Men vi skal bare huske, den viden og erfaring, du har, det gælder den opgave, du lige har udført. Mm. Den næste opgave, du får, du kan inddrage din erfaring, men du er altid nødt til, efter min perception, at putte det ind i en ny analyse, således at det er i forhold til den opgave, du nu har fået. Mm. Så derfor gør vi det i militærverdenen i hvert fald. Der laver vi aldrig en opgave, løst en opgave, med mindre at vi har lavet vores analyse af det, vi opbygger vores befalingsplan for det, og så har vi en plan for det her. Mm-hmm. Så det her med, at man sidder på toppen, og jeg er direktør, og jeg ved alt, det her, det gjorde vi sidste år, det gør vi også i år. Det er det første skridt til at tage en fejl. Mm. Fordi hvis du gør det samme, som du gjorde for 2 år siden, opgaven er aldrig 100% ens. Nej. Så det kræver, at du hver gang kigger på opgaven, kigger på dine ressourcer, sammensætter det hold, der løser opgaven, og så kan du komme derud af. Ja, og så i virkeligheden, så er en leder måske en, der kan gennemskue sine medarbejdere godt, hvis man skal oversætte det, du siger, til en ledermentalitet. Hvordan skal lederen operere i sådan et system der? Det er jo ikke en, der går ind og siger, nu ved jeg, hvad alle svarene er, men det er en, der er god til ligesom at outsource svar og sammenligne og skabe en god diskussion måske, eller også vide, hvornår diskussionen skal stoppe, og nu træffer vi den beslutning her. Er det rigtigt forstået? Det kan næsten... Det er det, og du kan sige, at det første step på det her, og det er jo netop, hvis man kigger tilbage i jægerkorpset, hvor lang tid man bruger på... Du bruger først 8 uger på et patruljekurs, du bruger 7 uger på et aspirantkurs, du bruger 47 uger på at opbygge dem. Derefter er de jægersoldater. Det vil sige, at du bruger rigtig lang tid til at udvælge dem, du bruger lang tid til at opbygge deres faglighed, mm-hmm. og derefter kan du sætte dem ind, og så kan du rigtig udnytte dem. Ja. Så det allerførste step på vejen, det er, sørg nu for at rekruttere de rigtige mennesker. Ikke dit kopi eller dit spejlbillede. Rekrutter nu de rigtige mennesker, så du har et komplementært hold. Mm. Og derefter skal du så evne som procesmanden og kan køre processen, fordi du har al viden i din organisation. Og så skal du kan sammenstykke det således, at vi siger, din befaling, du bruger jo ikke befaling i det private, men så laver du i hvert fald en plan for det, hvordan vil du udføre det her. Mm-hmm. Det kan man lære meget af i det private. Mm. Der kan man lære rigtig meget fra det militære system. Interessant. Meget, meget interessant. Hvilke type sportsfolk klarer sig bedst inden for militæret? Jamen altså, jeg tror ikke, du kan sådan sige, vi har jo fodboldspillere, vi har svømmere, vi har gymnaster og andet. Det er ikke sådan, at bryderne, de bare sådan
gennemsnitligt klarer sig meget bedre eller et eller andet. Nej, slet ikke. Det er jo, vi kan sige, det er jo funktionelle muskler man har, ikke? Og det vil sige, at du skal kan bruge hele din krop på en eller anden måde, fordi der er også noget med behendighedsøvelser, der er noget med balanceøvelser og så videre. Så der er jo, det er jo sammensur af rigtig mange ting. Og det kommer folk igennem, når de skal ind. Altså, det bliver de testet af. Har du været udsendt til noget, hvor at man kan sige, at du tog afsted for var en person og kom hjem og var en anden person? Har du haft sådan en rejse i dit liv? Jeg tror det ikke, men jeg kan jo ikke sige andet. Der er selvfølgelig også nogle ting, der har påvirket en, når man er været ude. Og jeg har specielt en oplevelse, hvor jeg har været ude i 8 måneder, og der kommer jeg hjem, og så skulle jeg til en voksenkonfirmation op i Hirtshals. Og der sidder jeg faktisk inde i kirken, og jeg synes, jeg har det godt. Og så hører jeg så præsten stå og prædike omkring, hvor forfærdeligt det er for nogle af de unge mennesker i Danmark og andet. Og der kunne jeg sidde og mærke sådan en vrede indvendig. Fordi der har jeg altså lige gået ned et sted nede i Afghanistan med små børn i bare tæer ude på sne og is og andet, og oplevede, at de sidder og samler ting op på affaldspladser og andet. Ikke? Så den der manglende, der kunne jeg mærke, at der var et eller andet, der påvirker mig der. Men hvordan var Afghanistan? Afghanistan, nu har jeg jo haft fornøjelsen af også at være ude i Afghanistan og ikke bare sidde inde i lejrene. Der er rigtig, rigtig mange søde, rare mennesker, som lever et kummerligt liv. Og man får virkelig ondt af den. Og så er der nogle ganske få, som spolerer det for resten. Der er jo ekstremister overalt. Det er der i alle samfund. Men de her, når du tager ud i landsbyen og så er drak te med familien, det er jo folk, man kan se børn, de ligger og løber rundt og er glade. De har stort set ingen tøj på, de løber bare til at ud i sneen, men de leger og er glade. Så der er jo nogle værdier i samfundet dernede også, som er væsentlige. Men jeg tror, at man, når man har været ude i de der brandpunkter og set også, at der sker den der uretfærdighed, så kommer man til at værdsætte tingene herhjemme lidt mere. Man kommer også til at kigge på sine egne børn og sige, hvis ingen grund til, at du piver lige nu her. Fordi du ikke lige har fået den der Gucci-taske, eller hvad du nu har fået der. Ja, et eller andet i den stil. Ja, ja. Og hvad, jeg har hørt mange rygter om, at Afghanistan også skulle have en masse kultur og en masse historie, som vi ikke kender så meget til, at der er mange, altså både religiøse og bygninger og alt muligt. Hvad var det for et land ellers, som blæser rundt i? Var det sådan, har du nogle sjove historier eller vilde historier dernede fra? Jamen altså, det er jo et spændende land. Problemet, synes jeg jo nok for os, der sidder her i Vesten, og vi sidder og ser tv ned fra Afghanistan, Irak, det kommer i TV-avisen, og det er altid noget, der er sprunget i luften, eller går galt. Mange af dem, der er dernede, de sidder inde i en lejr, og det vil sige, at man indhenter efterretninger. Og det vil sige, du får altid de dårlige billeder ind, og der er krig, og alle er enige modstandere dernede. Sådan ser du, hvis du sidder i et efterretningsmiljø. Men derimod, hvis du nu tager og nogle gange er flyttet ud og lever blandt de lokale, så kommer du til at opleve nogle kulturer, du kommer til at opleve nogle værdier. Der er jo flotte bygninger dernede, der er moskéer, jamen det er jo fantastiske byggerier. Du ser også grønne områder dernede, men du ser også den anden del af det. Så det er jo det her, at begge dele er dernede. Vi danskere herhjemme, vi ser oftest kun der, hvor det går galt. Ja, men jeg havde selv tænkt på, at det kunne være et vildt land at rejse igennem til fod, så ikke at det er det mest sikkert at gøre. Jeg vil ikke have råd til det endnu. Nej, lige det 10 år. Nu er der jo lidt lys i huden, så det kan godt være, når nogen der kigger på dig. Ja, men det er rigtigt på sigt, og man ved jo også, at sådan et sted som Irak, der har jo også været nogle fantastiske bygninger, og da Sunnierne var dernede og regerede det her, der var det jo et fantastisk land at se på. Ja. Der skulle være gemt mange hemmeligheder i de afghanske bjerge og dernede, og der skulle vist være mange mysterier, der ikke er opklaret endnu. Det kan være en dag, at verden er et lidt mere åbent land, som man kan tage ned og opklare nogle mysterier. Det må man jo håbe, at det bliver. Men i hvert fald, så det jeg tager fra det, du siger, det er, at man bliver mindet om, at mennesker er mennesker. Ja. Og at mange af de forskelle, vi ser, de opstår tit og oftest, når man ligesom får det der du og jeg forhold. Altså det er dem, og det er dem og os, agtigt, måske bedre at sætte det op på den måde. Jeg tænker, mange af, vi har det, vi kalder one dollar talibaner, ikke? Og det er jo folk, der er ved at sulte ihjel. At de så får lov at overleve hen og gør et eller andet, så får de måske lidt penge for det. De gør det for at overleve. Og det tror jeg nogle gange, man skal skelne imellem. Der er nogen, der kommer, ekstremister og andet. Dem skal vi af med. Men der er nogen, de gør det simpelthen for at overleve dernede.
Og dem kan jeg have mere forståelse for, fordi skal du brødføde din familie, og dine børn er ved at dø, jamen så gør vi jo næsten alt for, at de skal overleve. Mm-hmm. Det kan jeg bedre forstå. Mm. Og så har jeg jo også nogle sjove oplevelser dernede fra, ikke? Fordi de er jo ikke dumme. Mm. Der er nogen, der tager fejl. De tror jo faktisk, fordi at man løber med en klud om hovedet, og at så er de dumme. Mm. De er faktisk smarte en gang imellem. Mm. Og de snyder os også, ikke? Og så kan man sidde og grine af det bagefter sammen med dem. Ikke? Jeg har sådan en god historie netop med der var kommanderen for den afghanske hær, og så var der politichefen. Når vi mødtes med dem, så de ud, som de altid skændtes, og de diskuterede, og de var rygende uenige. Mm. Så på et tidspunkt havde jeg inviteret dem ind i lejren. Ja, så fandt vi en flaske whisky frem, og så sad de og fik noget whisky, og så kom historierne frem. De spilte bare det her spil, fordi hvis nu politichefen havde fået 10 radioer, så skulle ham den anden altså også have 10 radioer. Det vidste de jo godt. Mm. Og så udnyttede de også på den måde der. Mm. Og det kan vi jo kun sidde og grine af, fordi de er jo bare smarte. Så de er ikke dumme. Man skal ikke undervurdere dem. Det er den første fejl, man gør. Og så lad os hoppe til en anden situation i Mellemøsten, nemlig hele den her konflikt, der udspiller sig i Gaza-regionen. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan det 7. oktober, er det ikke korrekt? Nu skal jeg se, du rammer tæt på, tror jeg. Det er nok deromkring. Det er deromkring, ja. At det her angreb her, det finder sted. Jeg har brugt en god del tid på at høre omkring, hvordan at det israelske efterretningstjeneste, de skulle bare kunne hack alt og alle, og de har noget, der hedder Polygon eller et eller andet, som er sådan det mest avancerede hackningstool i hele verden, og de skal have den mest, det er sådan noget med hele deres border, den går bare mok, hvis der er en kat, der går forbi og sådan noget. Kan du forklare mig, hvordan at jeg kan have hørt den historie hele mit liv, og så ender de med at kunne blive angrebet på den måde, uden at kunne stille noget op? Altså, er der ikke et eller andet... Er det bare mig, der siger noget, der lyder forkert her? Eller er der noget? Nej. Er der ikke noget mærkeligt i, hvad der skete den dag, da Gaza de angreb tilbage? Ja, jeg tror, hvis nu kan jeg jo kun tro, for det her... Det, nu svarer jeg bare som Flemminger, ikke som noget andet. Ikke? Men det er jo klart, at Israel har jo en af verdens bedste efterretningstjenester. Og de har været dygtige til at holde styr på det her. Og der har været forholdsvis fredeligt igennem lang tid. Mm. Det i sig selv er jo en fare, at man lader sig lulle en lille smule ind i freden der, eller noget andet. Og den anden, som jeg også nævnte i forhold til det både afghanere i Irak, det er, man skal ikke undervurdere sine modstandere, uanset hvad. Der er jo fantastisk dygtige folk, også i Hamas. Der er nogen, der er ingeniører. De kan alle de der ting. Og de ved jo også godt, hvad det er, at israelerne kan aflytte, og hvad de kan spore, og de kan gøre ved. Når man kender til det, så kan man imødegå det. Noget eksempel, det er jo, at hvis man begynder at bruge døde postkasser, det var jo det, man gjorde under den kolde krig, ikke? Der lagde man besked i et dueslag, og så kom der en anden og hentede den besked. Den kan du ikke aflytte, du kan ikke se den, du kan ingenting. Og jeg tænker, uden at kan vide det, at Hamas har været rigtig godt inde i, hvad er det for et efterretningsorgan, israelerne har, og på den måde brugt noget meget lavteknologisk. Man må aldrig bruge en telefon, man må aldrig bruge en radio. Altså elektronik, det afslører, det sætter spor. Mm. Og jeg tror, det er der, de har været dygtige til at forberede det her. Så at alt er fortsat med at være, som det altid har været, på alle de elektroniske medier, men bag det, så har beskederne været der, og opsætningen været der i de her. Ja, okay. Det forklarer det i hvert fald for mig, hvordan det kan lade sig gøre, fordi ellers så synes jeg simpelthen, det har lyttet sådan altså, men virkelig det, mærkeligt. Det er jo ikke noget nyt, fordi... For en hel del år siden, også mens jeg har været i Jægerkorpset, der begyndte man jo også at tale om, at vores erfaringer var jo i forhold til Irak og Afghanistan, altså lavteknologiske modstandere. Mm. Og derfor var man godt klar over, at hvis der kom en konflikt, som nu er den, vi ser i Ukraine, at så er det lige pludselig en højteknologisk modstander. Det vil sige, at det er helt andre måder, man kommer til at operere på. Fordi modstanderen er lige så dygtig, som vi er, til at kan aflytte, spore og detekte osv. osv. Og jeg tænker, at Hamas, de har været dygtige, de har læst israelerne og vidst, hvad det var, de gik ind til her. Mm-hmm. Ja, okay. Meget interessant. Meget, meget interessant. Jeg synes, hele den situation, der udspiller sig dernede, den er...
den er sådan, det virker til at være sådan en tikkende bombe, ja. For hvad der kan ske her i fremtiden. Ja. Og jeg synes, at det er endnu mere bekymrende, at hver eneste gang, der er en krig, så virker det til, at USA, de synes, det er en fed idé, ja. På en eller anden måde. Men jeg kan jo prøve lige at vende den om, og så kan jeg sige, nu har jeg jo nævnt tidligere, at jeg går ned i Reagan Vest som guider fra koldkrigen af. Altså, hvis man nu kigger lidt på, hvad der skete dengang, altså nogle gange, så skal man tage erfaringer ind. Hvordan kunne Warszawa-pakten have placeret folk øverst i den danske regering, der rapporterede derfra uden at vidste det? Mm-hmm. Det kan man jo tænke over. Mm. Og man ikke også kan det i dag. Jo. Så hvad tænker du? Er det bare din... Det er simpelthen bare lige din seat, du lige forrådede der. Jamen, det er jo bare at det her med, at vi placerer jo folk... Vi har vidst hele tiden, at russerne har haft det, der hedder sovende agenter og andet. Det vil sige, at man placerer folk, og så kan man aktivere dem, og så får man noget information. Og des længere man kan få folk op i systemerne, des bedre er det informationer eller efterretninger, man kan få. Mm. Det er jo gammelt kendt, altså nu har det været kendt siden 2. verdenskrig, at det er måden, man henter efterretninger på. Mm. Og det har Hamas også gjort. Og vi ser det også op i Ukraine. Mm. Det er der ingen tvivl om, at det går begge veje. Hvor er Danmark henne i forhold til krig lige nu? Tror du, vi er tæt på, at der kan komme krig også i Danmark, eller er vi stadig næsten lige så langt væk, som vi var for, lad os sige, 10 år siden? Vi er væsentligt tættere på krig i Danmark, end vi var for 10 år siden. Det er der ingen tvivl om. Men det er jo ikke Danmark som land, der er udsat for det her. Det er jo, fordi vi er i et vestligt samfund, vi har demokrati, og vi har nu valgt nogle alliancer, hvor vi forsvarer demokratiet imod det, vi kan så sige, der er den anden side derovre. Nu har vi jo... Nu er vi lige, jeg vil godt lige tage den tilbage der, fordi du er lige inde omkring Israel og Hamas og andet. I min verden, så er kimen til det, der foregår derovre, det er jo Iran, som er støttet af Rusland og Kina. Og det er jo en modvægt i forhold til, hvis vi kigger over til vi kan sige, Europa og USA. Vi har demokratiet, og de har en anden holdning. Og når vi udfordrer hinanden på det her, de værdier, vi har, de har deres i den muslimske verden, vi har vores over i den demokratiske verden. Mm. Hvis vi vil prøve, vi vil jo ikke ændre vores demokratiske principper for at skabe fred. Mm. Jeg tænker, de har det på samme måde. De har ikke lyst til at ændre ret meget i Koranen for at skabe fred. Så uden at jeg skal gøre mig til store politikere, så tænker jeg også, at det man taler om, en tostatsløsning i Palæstina. Det er løsningen, men om det er fred, eller det er bare våbenhvile, ja. Det kan man jo altid tale om. Jamen, jeg tænker vel også, at noget en af de realiteter, man nok må snakke om i militæret, nu spørger jeg også lidt åbent, at det må være, at det er urealistisk at tro, at verden kan komme hen til et sted, hvor der er ingen krig. Ja. Altså nu er jeg jo det, jeg vil kalde, og det ved jeg ikke, om det er sådan, hvordan man ser på folk som mig, der siger sådan noget her, men jeg vil jo kalde mig selv pacifist. Ja. Og det er dermed sagt, at jeg vil ønske, at man næsten lige meget, hvad man kan gøre. Altså, hvis du spurgte mig, hvad var det bedste, der kunne ske i krigen i Ukraine, jamen det næsten bedste var, at man havde sat det hvide flag op day one, så en masse ukrainer ikke var døde nu. Ja. Det vil jeg måske synes. Så er der måske nogen, der siger, jamen, hvad er det for en glidebane, du så har lyst til at sætte i gang, Christian? Er Putin så ikke i København om 5 år eller sådan noget, ikke? Og i gang med? Og det kan jeg godt se, det argument også. Men er vi ikke på vej hen til et sted nu, hvor jamen altså mere og mere krig er på vej, at pacifisterne de taber ud lige pt, at det ser mere og mere urealistisk ud. Helt sikkert, Christian, fordi jeg vil bare sige, du husker bare tilbage i 2014, ikke? Der lavede Putin jo den første bevægelse, hvor vi bare hejste hvide flag og sagde, tag du bare Krimøen, ikke? Vi forsvarede, vi hjalp ikke faktisk Ukraine på det tidspunkt. Der sad vi bare og så til. Og der mener jeg, der gør vi den kæmpe fejl, fordi det er det første skridt, at man tager over fra det tidligere Sovjetunionen, nu Rusland, til at man igen vil bygge det, vi kan sige, imperie op derovre. Mm. Og det har Putin jo aldrig lagt skjul på, at det var en af hans mål. Han vil gerne bygge det her op som en ligeværdig i forhold til USA. Mm. Fordi Gorbachev fik det jo rent lukket ned sammen med Ronald Reagan, ikke? Og så blev der lige sådan fred på jorden. Og det er jo der, hvor pacifisterne, de måske kom for meget på banen, fordi vi har jo faktisk nedlagt dansk forsvar. Mm. Og det gør ondt at skal bygge op igen. Ja, det er jo det. Det er jo det. Igen det der med sådan idealisme over for realisme, fordi den ene side er jo sådan, at det lyder da meget godt, men det øjeblik krigen er der, så vil man også gerne have et godt forsvar. Men jeg er også en af de mennesker, der tror på, at hvis du putter en masse penge i noget og investerer en masse penge i noget, så bliver det også større, og det får også lyst til at vedligeholde sig selv. Altså nu har jeg da siddet og skrevet nogle opgaver omkring det militære industrielle kompleks over i USA,
Og det, det er jo bare vokset så større og større og større og større. Ja. Og nu er det blevet så stort, og der er så mange folk, der har karriere og investeret i det, at det jo også på en måde gør, at der er et incitament for, at der bliver ved med at være krig. Der bliver ved med at være grund til, at alle de her leverandører af våben osv., de er stadigvæk er der. Og der tænker jeg jo også, at jo mere man støtter i forsvar, jo mere incitament giver du også for potentiel krig. Men det, det er jo sådan en... Ja. Altså, det er jo sådan en togtrækkeri, ikke? Hvor det, den ene ende er det noget værre lort, og den anden ende er noget værre lort. Men er du nødt til at starte et andet sted? Det er jo økonomien, der styrer verdensfreden. Militæret er jo kun et redskab, ikke? Jo, jo, men, men jeg tænker også, der ligger noget magt i at have et stort militær i forhold til at kunne styre os. Altså, det er jo det er en vekselvirkning, tænker jeg. Det er jo klart, men det har vi jo altid, vi har jo ligesom i tale sat, jamen det er jo diplomati, det er jo økonomien, der ligesom styrer det her. Mm-hmm. Og vi ser jo bare, hvis du ser Kina, så er det jo den største trussel mod Vesten i øjeblikket, som jeg ser det. Mm-hmm. Den er også større end Rusland, det tror jeg faktisk, den er. Men det er jo fordi, det begynder at blive en meget stor økonomi, der gør, at de faktisk kan købe sig ind og sætte sig på en verdensdel som Afrika dernede. Mm. De bliver nu lige pludselig til at udvinde ressourcer og andet, og derfor bliver det en risiko for USA, som jo er modvægten til det her. Mm-hmm. Jeg sidder ikke og tager USA i forsvar her på ingen måder. De kan være lige så afsporet som alle andre, ikke? Men det er jo økonomien, der ligesom er med til at skabe det her, om der er balance eller ikke balance. Mm. Så hvis du og igen, det er et mærkeligt spørgsmål, det er også bare for, at folk får et overblik. Er det religiøs, eller religion hedder det, eller er det økonomi, der er det største grund til, at der er krig på jorden lige nu? Altså, hvad motiverer mest krig på verdensplan, vil du tro, de to? Ja. Yes. Fordi historisk har det jo altid været religion, der har ført de største krige med sig. Altså, hvis vi tager og kigger på Kina, så er det økonomien. Hmm. Det er økonomien, det er verdens ressourcer, som man kæmper om. Olien, vi kan så sige, Iran, Afghanistan dernede, altså i hvert fald Iran og Irak der, var det ikke olien og andet dernede fra, som er en økonomisk ressource i verden. Hmm. Nu kan vi jo bare se, hvor meget der er sket, fordi at man lige lukkede for handen over i Rusland her. Ikke? Hmm. Så det er en trussel imod verdenssamfundet. Og igen, ja, man kan altid diskutere om forsvar ikke blot er et udenrigspolitisk værktøj. Hmm. Er det sådan, hvordan ser du det? Altså, ser du det som et værktøj til også at opnå diplomatiske forhold og respekt? Nu sad du selv og snakkede om, at du sad med politimesteren og dernede. Altså, det er jo også noget, det der er med til at kunne skabe freden, tænker jeg, det er, at man sender nogle folk ud i nogle lande, der rent faktisk ikke bare går i krig med det formål at fjerne en fjende, men også det at opbygge en form for venskab. Ja. Kunne jeg forestille mig? Altså, nu sidder jeg jo i en stol nu her, nu kan jeg godt tillade mig at rose det danske forsvar, ikke? Fordi hvis du kigger på danskerne, så har Danmark altid gjort det fantastisk godt, når man har været ude sammen med vores allierede i missioner. Og det kommer helt af den danske mentalitet. Vi er jo et lille samfund. Vi er vant til at indordne os under nogle større, det vil sige, at vi kommer ikke ud og tromler dem, der er derude. Men vi kommer ud og sætter os ind i deres kultur, og så på deres vilkår prøver vi at flytte dem. Det har vi vundet rigtig, rigtig meget succes med. Jeg har en fantastisk oplevelse af det nede i Irak, hvor det var over mod grænsen mod Syrien, og der havde Danmark et område, hvor vi skulle ligesom tage os af det her. På et tidspunkt, der indbragte vi 70% af de efterretninger, hele NATO fik af grænsen mellem, der foregik mellem Irak og Syrien. Ja, okay. Med 2 mænd. Ja. Og hvordan gør man det? Det gør man ved, at man involverer sig med de lokale. Og de lokale kender ikke grænserne, det vil sige, at man kan sprede det ud til rigtig, rigtig mange mennesker. Og det vil sige, at i og med, at vi har troværdighed, og folk har tillid til os, så får vi de oplysninger, vi gerne vil. Mm. Og det er jo en måde at prøve at skabe, også vil jeg sige, skabe ro i området. Ikke? Det er, at man går ud til det og snakker med folk. Mm. Vi kan ikke bombe os til fred. Nej, men det er også det, jeg nemlig har hørt rigtig mange snakke om, at den situation, der er blevet skabt nu over de sidste par års krig, både i Mellemøsten, nede mellem Gaza og Israel, men selvfølgelig også i Ukraine, det kommer til at være mange generationers had, vi har bygget op der, på grund af de liv, der er blevet taget. Og det kun kommer til at gøre, at der kommer mere konflikt, og at det bliver sværere for, hvad kan man sige, forsone altså, de lande. Jeg kan jo kun håbe, at det FN får måske den tilstrækkelige robusthed til at kan være den fredskabende enhed, man kan sætte ud i de konfliktområder og prøve at ligesom få folk til at leve et tåleligt liv op og ned af hinanden. Mm-hmm. Jeg har et sidste spørgsmål til dig. Ja. Eller det er måske sidste spørgsmål, nu må vi se. Ja.
Det håber jeg ikke, at jeg bringer tilliden til mig helt ned i bunden, men jeg bliver simpelthen nødt til at spørge en person fra militæret. Har du nogensinde hørt en UFO-historie inde i militæret i Danmark? Har du nogensinde, fordi det skal jo siges, i USA er det jo, nu er det kongressen, og det er whistleblowers fra dybt ind i deres intelligence, der snakker om det, og det er jo igen, at det er en person, der har gået og sagt en masse løgn, og så en hel masse op øverst, det har spredt sig til, og så har de almindeligt, at de alle sammen har hørt historien, og så er det det, der er virkeligheden. Altså, der ikke er nogen UFO'er, men det er alt sammen bare spin oven på spin oven på spin, eller er der rent faktisk noget om sagen? Hvad? Altså, jeg har aldrig oplevet en UFO. Det har jeg ikke. Har du nogensinde hørt en historie om det? Man har hørt historier om det. Fortæl lige lidt om men, det. Men jeg vil bare sige, jeg tror da på, at der er noget, også uden for den her lille jord. Fordi hvis man kigger på universet, så er vi jo bare en lille bit del. Så selvfølgelig er der noget andet. Og hvorfor skulle det ikke være nogen, der er mere intelligent og længere frem i udviklingen, end vi er her? Mm-hmm. Jeg tror da på, at det er et eller andet sted. Mm. Men du følger også lidt med spænding sådan lidt. Jeg tænker egentlig, jeg kan hverken gøre fra alt det. Jeg synes, det er spændende, og jeg synes, det kunne være spændende, at der var andet liv andre steder. Men forhold mig til det. Nej, det gør jeg egentlig ikke. Det er ikke sådan, at F-16-piloterne de lige kom hen og tog fat i det og sagde, nu skulle lige høre, hvad det var, vi så heroppe i grunden. Nej, det er ikke sket. Det håbede ellers lige. Det kunne ellers være fedt. Nej, den kan desværre ikke bidrage til den der historie der. Flemming, da du begynder i 88 til den dag i dag, hvad har egentlig forandret sig i de mennesker, du møder derude? Hvor den danske unge mentalitet flytter sig? Jeg vil sige, på mange områder, så tror jeg, de unge mennesker, de er blevet dygtigere. Og det kræves jo også af det samfund, vi er i dag. Fordi det er jo langt vanskeligere at være i samfundet i dag, end det var i 88. Der er jo ikke så mange ting, vi skulle forholde os til på det tidspunkt. Vi har ikke den her de samme udfordringer fra de sociale medier og andet. Det var nok noget mere enkelt at være unge mennesker på det tidspunkt der. Så vi lever nok lidt mere i lykkelig uvidenhed. Men vi kan så også sige, at de unge mennesker i dag, de bliver jo heller ikke stillet over for en udfordring. Det er jo nærmest, det har jo igennem en del år været fyrord at sige opdragelse. Men unge mennesker skal opdrages. Og jeg synes, langt hen ad vejen, så er det et forældreansvar. Og hvis jeg står og kigger på mine børn, der ikke har været opdraget ordentligt, så er der en, der har ansvaret. Ej, vi er jo to, moren og faren, ikke? Men vi har et ansvar for at opdrage vores børn til at være i det samfund, vi er i. Og det synes jeg, man har glemt. Og jeg vil godt tage en af de rigtig gode eksempler, som jeg desværre fik lov at opleve her, ikke? Det er sådan lidt, at når Hærens Officerskole uddanner kadetter, det vil sige, at de skal være officerer, så er en af delene, at de skal op til Jægerkorpset og gennemgå et 2 ugers patruljekursus. Da de kommer op, der kommer 80 af de her unge mennesker, de er jo midt i 20'erne, så er der cirka 20 af dem, der melder fra igennem det her forløb. Det er ikke normalt, man melder fra. Og det har jo en lang snak med skolelederen derovre omkring. Og det viser så, at man har taget de der metoder, som man har på de danske universiteter, dem har man taget med ind på officerskolen, og det vil sige, at man siger til de unge mennesker, du skal lære at sige fra. Det er godt, du kan sige fra. Og det har man så misforstået og taget med ind på en officerskole og sagt til de unge mennesker, hvis det er noget, du ikke føler for, så skal du bare sige fra. Mm-hmm. Og det om, at man kunne finde på at skal sige fra som officer på et kursus, det kan godt være, at man bliver våd, det kan godt være, at man bliver kold, det kan godt være, at det er lidt hårdt. Mm. Men det fortalte mig lidt om, der er sket en fejl i opdragelsen. Det kan ikke passe til de unge mennesker, der bare er helt forkert, for de er jo alle sammen meldt, de vil gerne være officerer. Altså ledere, hvor de i krig skal stå og lede folk, så melder de fra her, fordi man ikke lige føler for det. Ja, det virker mærkeligt. Der fik jeg det lidt anstrengt, og jeg må nok sige, at skolechefen inde på HO og jeg, vi havde en samtale, hvor jeg måske ikke var helt ordentlig, kunne jeg se bagefter, men jeg udtrykte i hvert fald min uforbeholdende mening omkring deres håndtering af de unge mennesker, og hvordan man prøver at træne dem til det. Så det er faktisk forældrenes opdragelse, der slår fejl mest? Det er jo hele, vi kan sige hele samfundet, fordi vi har jo også stikket vores lærere i skolen i dag. De må jo ikke opdrage på de unge mennesker. De har ingen værktøjer. Og jeg har selv oplevet at sidde i et S-tog og høre unge mennesker, hvordan de sviner voksne til. Mm. Man kan ikke gøre noget. Fordi du må sådan set ikke iretsætte folk i dag. Mm. Så vi har fejlet i vores samfund omkring det her. Vi søger, både du og jeg, vi søger nogle rammer, vi kan være indenfor. Der befinder vi os ofte rigtig godt. Mm. Og derfor er vi jo selvforskyldt ved, at vi ikke giver de unge mennesker nogle rammer, hvor de skal være indenfor.
så fungerer de. Det er jo derfor, man fungerer godt nede i fodboldklubben, fordi der bliver man sat af holdet, hvis man ikke er god nok, eller kan finde ud af opføre sig ordentligt. Så jeg synes der, at der er sket noget der. Jeg vil så sige, vi kan også se det, at når man tager folk ind på patruljekurset i Jægerkorpset, så kræver det lidt længere tid at få den trænet op til, at man godt kan sige javel. Fordi det synes jeg, alle bør lære. Jeg har det sådan, at da jeg kom ind i Jægerkorpset, der var det også sådan, at jeg siger, ja, man skal kan tåle at blive ydmyget, man skal nødvendigvis ikke kan lide det. Det er jo en del i ens liv, at man kommer ind i nogle situationer. Det kan ikke hjælpe, at hver eneste gang, at du løber ind i noget, jamen så skal du til psykolog, eller din verden brænder sammen. Men du skal kan håndtere det, og så komme videre. Jeg tror, vi har ikke gjort vores unge en tjeneste ved at have det der bløde tilgang til det. Nej. Jeg tænker i hvert fald også, at der er, nu sagde igen den gode med studiet, der var herinde, han sagde også det her med, at vi er gået fra at have et præstationssamfund til at have et perfekthedssamfund, eller en perfekthedskultur. Og det er lidt det samme som at sige også, at jamen, de unge i dag, de er så bange for, at ikke at kunne præstere tit, at så vil de hellere melde sig ud, fordi de føler, at de skal være perfekte. Ja. Og det er jo, og det lyder lidt mærkeligt nogle gange måske, men... Men ved du hvad, hvis man på skole og andre steder opfordrer de unge mennesker til at komme hen og få piller og beroligende og andet, inden man skal op til en prøveeksamen, for det skal jo ikke engang eksamen, bare prøveeksamen, så er vi jo på et skråplan. Vi skal jo ikke til at dulme os selv eller noget andet med medicin, for at vi går op til en eksamen. Nej. Men det er jeg enig med dig. Altså, det er jo helt galt. Det er helt galt. Ja. Jeg tror, at vi er nødt til at gå tilbage og tage en snak med alle forældre og sige, at I har et ansvar for at opdrage jeres børn. Vi er nødt til at gå tilbage og sige til vores skolelærere, at I gør et fantastisk arbejde. I skal også have nogle vilkår, så I kan fungere. Dem har vi desværre taget fra jer. Fordi, og jeg kunne ikke selv tænke mig at være lærer i dag. Jeg tænker, jeg ville ret hurtigt blive smidt ud af skolen for at nappe en elev i armen, hvad man nu kunne finde på. Ikke? Fordi, hvad skal man gøre? Hvis der er en, der står og kalder dig F-ordet lige op i ansigtet, ikke? Hvordan ser man på det med at få kvinder ind i Jægerkorpset, så hvordan har man grebet det an? Jamen altså, det har jo altid været sådan, at kvinder gerne må søge Jægerkorpset. Og der er også en del, der igennem tiden har forsøgt det her. Men vi er også bare nødt til at acceptere, sådan er det jo, at der er en fysiologisk forskel på kvinder og mænd. Pas på med at sige det. Altså. Jo, men det er der. Muskelmassen er jo større ved mænd. Det ved vi jo. Ja. Og vi er bygget på forskellige måder. Og noget af det, vi belaster rigtig meget ved mænd, det er jo at gå med meget tunge rygsække. Altså 50-60 kilo. Og der er noget i kvinders hofter, der gør, at de kan have svært ved det samme. Så derfor er der nok ikke rigtig nogen, der er kommet igennem der. Nu har jeg så heldigvis fornøjelsen her som chef for vi kan sige training ring derover at få den første kvinde igennem patruljekurset. Og det er selvom der er mange der har forsøgt igennem tiden, så kommer hun igennem. En stærk lille kvinde, 1,60 m, flot pige. Men det der viser sig, ja, hun er fysisk godt trænet, men hun er også intelligent. Og intelligent på den måde, at det er jo et spørgsmål at udnytte sine ressourcer rigtigt. Men vi har også hele tiden sagt, vi reducerer simpelthen ikke kravene. Der er et krav for at blive jægersoldat. Det skal man bestå, ellers kan man ikke blive jægersoldat. Og jægersoldat, det kan også være en kvinde. Så hun skal lave de samme kropshævninger, hun skal lave det samme løb, hun skal gå med det samme, hvis hun er ind. Vi er dog nået derhen til, at dengang hun kom igennem patruljekurset i de første 8 uger der, så kommer hun til og siger, jeg vil ikke de sidste 7 uger, fordi jeg kan allerede nu erkende, det kan jeg ikke fysisk. Og der har vi lange snakker omkring, fordi kvinder er på mange områder bedre til at løse opgaver end mænd. Så, og det kan vi jo også se ude omkring i verden, altså på de engelske og amerikanske specialstyrker er der kvinder. Så der gik vi jo så ind og ligesom siger, jamen så må vi lave det, der hedder altså supporter, der er derindenfor. Altså vi kan træne kvinder op til noget, så de kan komme ind og løse de her opgaver. En eksempel på en opgave, jeg har løst, det var nede i Afghanistan. Jeg kunne jo ikke gå ind og deltage i de kvindelige syvere, det er møder, hvor de har deres forum, de kan komme ind i. Men der havde jeg så en kvindelig tolk, som jeg kunne sende ind, fordi hun måtte gerne gå ind og deltage i det her. Så på mange områder
så kan vi jo ikke hente efterretninger ved 50% af den befolkning, vi går ud til, eller træne med dem, eller hvad pokker vi vil lære. Så det er jo alles interesse, at specialstyrkerne, de får nogle kvinder ind i korpset. Og så må vi bare sige, jamen, så må man reducere i, at så skal de måske ikke springe faldskærm, de skal måske ikke gå med rygsæk og alt muligt andet, men så kan de løse nogle opgaver, hvor vi siger, vi efterretningsindhenter, eller vi har noget sprogligt, osv. Så det er man allerede ved at kigge ind i, hvordan kan man gøre det. Fordi vi er afhængige af 50% af Danmarks befolkning, også kan være med til det her. Man kan ligesom argumentere for, at i våbenkapløbet mellem USA og Rusland, der var der et rigtig stort incitament for at vise, at man var ligesom dem, der havde de største kræfter. Man kunne mest teknologisk. Og der er mange, der har sagt igennem historien, at hele målelandingen er et eksempel på at snyde fjenden, og sige, prøv at se, hvad vi kan. Hvis vi kan sende folk på månen, hvad kan vi så ikke også? Er der noget som helst argument for sådan et militær synspunkt at sige, at månelandingen den var ikke sand, men det blev brugt til at vinde våbenkapløbet mod Rusland? Det er jo meget svært at svare på, ikke? Fordi jeg har jo igennem stort set hele mit liv, i hvert fald siden 69, ikke? Der har jeg jo forholdt mig til, at amerikanerne landede på månen. Ikke? Det har været min sandhed, og den udfordrer du lige nu her ved at sige, har det fundet sted? Hvis jeg ser på den teknologiudvikling, der har været igennem tiden, hvor vi gang på gang bliver overrasket over, hvor teknologisk og hvad man egentlig kunne, og hvad man kan i dag, så personligt, ja, så er jeg overbevist om, at man landede på månen. Det er fordi at hvis vi virkelig går ind i det amerikanske skatkammer, der hvor man sidder og udvikler teknologier for de næste 10, 20, 30 år, så tænker jeg også, man vil sige, det kan ikke finde sted. Fordi det er jo utroligt, hvad man kan i dag. Ikke? Så hvorfor skulle man ikke kunne det? Det tænker jeg. Men jeg er også fuldstændig klar over, at jamen, siden den kolde krig, der har man jo brugt mediet til fake news. Og det er man jo blevet endnu bedre til i dag. Så der er jo været alt det her, man påvirker ved at sige, hvem er størst og hvem er stærkest, hvad kan vi og hvad kan vi ikke. Og der er jo også igen, hvis vi kigger på fjernsynet i dag, ikke? Vi bliver jo dænget til med informationer hele tiden, og hvad er rigtigt og hvad er forkert. Og specielt nu her, hvor man kan lave de her animationer, hvor folk jo faktisk udtaler sig. Så sund skepsis over for alt, og selvfølgelig manipulerer man voldsomt på medier. Så det, jeg hører, du siger, det er, du kan ikke udelukke det, men du tror, at det er sandt, at man lander. Altså, ja, det er den overbevisning, jeg altid har haft, og det tror jeg også, hvorfor skulle man ikke også kunne det, hvis vi ser på, hvad man kan i dag. Flemming, hvad rolle spiller Gud for militæret, hvis man kan sige det sådan, eller ideen om Gud? Hvad har du set? Ja, jeg er jo ligesom alle andre opvokset i et kristent hjem, og det har egentlig ikke fyldt ret meget. Det har det ikke. Jeg har vidst, at jeg har været overbevist om, der er et eller andet deroppe, men hvad det er. Og i jægerkorps, der kan vi altid, der er ham den store jæger, han passer på os, ikke? Det har været vores måde ligesom at prøve at sige, jamen der er nok noget, men hvad er der? Er der noget? Men jeg har så også oplevet at være ude i missioner. Og der har vi jo mange gange feltpræst med ude. Og det er faktisk en meget, meget stærk oplevelse at gå ind og deltage i sådan en feltgudstjeneste. Og der sidder man altså og bliver meget lille, når man sidder derinde og tænker, der er alligevel noget. Og man har selvfølgelig også oplevet nogle ting, hvor man går og håber på, der er noget. Ikke? Fordi jeg har også prøvet at gå bag tre kister og følge dem op i en flyvemaskine der. Så håber man på, at der er noget, der er lidt større end det, man er i gang med der. Så jo, det fylder noget inde i militæret. Det fylder måske ikke så meget i det danske system, men du vil se, hvis det er sammen med amerikanere og andre udlændinge, så fylder det faktisk noget mere, end det gør ved danskere. Jeg har bare en hypotese om, at folk, der har en tro, de måske ikke bliver ødelagt mentalt på samme måde, som folk, der ikke har en tro. Altså det der med, at du kan gemme dig bag ved, at Gud har dig, eller at du kan komme i himlen, eller noget i den stil, når du står i granatchokket. Ja. Er det også noget, du har set? Altså, er der en sammenhæng mellem, hvordan folk håndterer de her enorme kriser, de lige pludselig finder sig selv i forhold til, om de har en tro eller ikke har en tro? Jeg tænker, du rammer spot on her, ikke? Fordi det er jo derfor, jeg siger det, at vi jo egentlig har brugt den der, ham den store jæger, han passer på os. Ikke? Fordi vi har jo måske i håb sidste ende, at når man bevæger sig ud i noget, som er ekstremt farligt, så håber man jo også, der er nogen, der hjælper en hjem. Fordi jeg tænker, vi alle sammen går lige sådan og tænker, der må være noget. Og det er rigtigt. Det er jo med til at, ligesom, og måske styrke en af at sige, jamen, så tør jeg måske lige gå et skridt videre.
Ikke? Fordi at man er derude. Hvad har du taget med sådan som det, ligesom den store mening fra din tid i forsvaret? Hvad er ligesom det, du sidder med nu? Jamen, det er jo igen det. Jeg har prøvet at være i jægerkorps og være ude i missioner og andet, og har lært rigtig meget der. Jeg har også haft fornøjelsen af at være 11 år i det private erhvervsliv og at være direktør for en virksomhed med 500 ansatte. Og lige i øjeblikket, der går jeg så ned i Regan Vest, som var koldkrigsbunkeren for Danmarks regering under den kolde krig, hvor man skulle styre atomkrigen fra. Mm-hmm. Og der synes jeg faktisk, det har været interessant at prøve at sammenstykke de læringer, jeg har de forskellige steder fra. Fordi alle steder er der noget, der hedder kriseledelse. Det ser du faktisk også næsten på avisen hver dag i dag. Der er nogen, der er i krise og det andet, ikke? Men forstå det derhen. Hvad er det, der gør, at der er nogen, der kan styre igennem en krise, og andre ikke kan? Det synes jeg, det er meget, meget interessant at se ind i. Fordi at lave fusioner i skoleverdenen, som jeg gjorde, 5 fusioner, det er kriseledelse. Og hvordan man håndterer folk og har med dem her at gøre. Hvad gør man? Jamen, det er jo inddrage dem, involvere dem. Kommunikation udadtil, kommunikation indadtil. Meget oplyst omkring, hvad det er. Det er meget det, der ligger. Og det er faktisk det samme, du gør i forsvaret. Fordi hvis du er i et brandpunkt, så er det jo kriseledelse. Og det er at inddrage alle de ressourcer, du overhovedet har til din rådighed, og udnytte dem til at løse opgaven. Og det kan jeg jo se nede, det gjorde man jo også i 60'erne og 70'erne, når Danmarks regering de trænede i, hvordan skulle vi overleve i Danmark i en atomkrig. Der har jeg haft lejligheden til at sidde og kigge i en hemmelig øvelse fra 81, ja. Hvor jeg kunne sidde og læse dokumenterne igennem og se, hvordan var det en, man trænede Danmarks regering. Mm. Og det er jo lidt det samme. Hvordan kommer vi igennem de her konflikter? Hvordan træffer vi beslutninger? Du nævnte selv tidligere, at forsvaret, der er jo bedre til måske sådan en kortere og præcis kommunikation. Ja, direkte kommunikation, præcis kommunikation. Ikke det her, at man kan misforstå og mistolke, men sådan meget entydigt. Mm. Det tror jeg godt, man kan tage med. Mm. Og så har jeg i hvert fald lært hele vejen igennem det her, at uanset hvilken opgave du går til, så skal du foretage en analyse, før du gør det. Analysen, det kan bare være, at du sætter dig lige ned og tænker dig over, i 5 minutter, okay, det er det her, jeg gør. Men du har en struktur, hvor du tænker tingene igennem. Og vi kan sige, i militærverden, der går vi helt op til, vi har 96 timer. Og med det værktøj, jeg har, der kan jeg stort set planlægge en hvilken som helst mission, jeg skal sendes ud i. Jeg har 96 timer til det. Så kan jeg komme frem til den bedste løsning, jeg har. Mm. Ja, okay. Og det gode råd, som jeg plejer at give ud til det private fra militæret af, det er, hvis du har en plan, så har du altid en alternativ plan. Mm. Så det er også, men der er også noget klarhed i det der. Ja. At det handler om at have klarhed, lyder det som om. Ja. Det er sådan, det handler om at komme hen til. Ja. Så, overblik. Ja, og metodik. Og så sørge for, det kan jo ikke hjælpe, du starter med at uddanne dine folk, den dag krisen er der. Nej. Så det er jo et spørgsmål, om man lige tænker, jeg plejer at bruge et eksempel fra det, der hedder Black Swan. Altså, man skal forestille sig, at det utænkelige, det kommer til at ske. Fordi når det sker, så er det indlysende, når ja, det vil jo ske. Mm. Så prøv at lade folk tænke lige lidt længere ud, end bare sidde i sin daglige drift der hver dag, og så bliver man overrasket. Mm. Jeg kan ikke lade være med at tænke på sådan hele vores håndtering, da corona kom. Det var sådan meget panik. Det er en black swan, som man kan sige. Ja, du ved, skal vi gøre det her, Og så blev mange ting halvt gjort, og så lykkedes det ikke helt, og alt det, hvad der nu engang skete i den periode. Men du kan jo lige tage en enkelt med ud til lytterne derude, ikke? Det er jo, altså, hvad skete der i Danmark i 2007-2008 stykker? Der er jo finanskrise. Mm. Hvis I nu prøver at kigge på de elementer, der ligesom begyndte at lyse på det tidspunkt der, og så prøv lige at kigge på, hvad der sker i dag. Mm. Så kan man tænke lidt over det. Lad det ligge som sådan en tankeprovokerende strejf her til at slutte af på. Ja. Tak fordi, at du ville komme og være med her. Velkommen. Det var en stor ære. Ja, selv tak.